Tak, så er det Kjeld Stærk. Da jeg kom til Sønderborg første gang, der var sergeanten jo et sted, hvor man tog hen og fik sit undertøj byttet. Det har ændret sig mange gange siden. I dag der er det jo opgraderet til et både attraktivt og eksklusivt konferenceområde, som kan tiltrække konferencer og koncerter til Sønderborg. Og kaserneområdets uniqueness, den er blevet bevaret og indgår nu i en smuk sammenhæng med Alsion. Og det er jo to af byens mest ikoniske bygninger. Det er også de to bygninger, der var omdrejningspunktet for IEA-konferencen. Og jeg tror, uden dem så ministerkonferencen nok ikke komme til Sønderborg. De har slet ret trukket Sønderborg op i niveau. Og jeg frygter, at opførelsen af et low-cost hotel på matriklen, det vil forstyrre den atmosfære. Og jeg er sikker på, at Frank Gehry, han vil have rystet på hovedet af det. Hver især, så er det jo rigtig gode initiativer for Sønderborg. Men at få dem vokset ind over hinanden, så ender det bare med at være en dårlig idé. Bella Sky ligger ved siden af Bella Centeret. Hotel Alsik ligger ved siden af sergeanten. Og det er jo det niveau, og det er det segment, som sergeanten befinder sig i. Og her er der bare investeret rigtig mange lokale midler for at få det op at stå. Og det synes jeg, vi skal værne om. Og jeg er sikker på, at hvis vi begynder at forstyrre det, så vil vi på et tidspunkt blive spurgt om, var der en arkitekt til stede. Så jeg vil anbefale, at vi stemmer for ændringsforslaget.